Lillian Pedersen, du er zoneterapeut her i Greve Strand. Kan du fortælle os lidt om, hvad er zoneterapi egentlig? Zoneterapi er en slags massage på fødderne. Ved at trykke på nogle punkter på fødderne, så kan man påvirke organerne i kroppen. Og så sætter man en, hvad jeg kalder en udrensning i gang i kroppen, så man får affaldsstofferne ud. Hvad er det, der egentlig sker rent fysisk med kroppen? Man påvirker meget nervesystemet, så jeg vil sige, hvis folk er stresset, er det godt at få zoneterapi, fordi du dæmper symptomerne, og man bliver døsig. Det vil du også mærke, når du har fået zoneterapi, at du vil blive træt. Så det er et meget væsentligt ting med at give zoneterapi, og det er, at man får det godt, man bliver afbalanceret. Hvor lang er uddannelsen som zoneterapeut? Den tager et sted mellem 2 og 3 år. Og man lærer anatomi og fysiologi og patologi og en alternativ patologi, og så lærer man selvfølgelig at trykke på fødderne. Hvad er det typisk for problemer, folk de kommer med? Meget tit hovedpine, fordøjelsesproblemer, dårlig ryg. Det er sådan de mest almindelige ting. Der er mange mennesker, der har problemer med fordøjelsen. Men jeg vil nok sige, at hovedpine er nok det mest almindelige. Og hovedpine, det kan komme af spændinger. Det kan være ens arbejde, hvis man sidder ved en EDB-skærm hele dagen. Det kan være familiære problemer, der gør, at man spænder. Og der vil jeg nok sige, at hovedpine, der hjælper dig at få zoneterapi. Det gør det. Hvad koster en behandling hos dig? 200 kroner. Og den tager en time, for man kommer ind ad døren, til man er færdig ud af døren igen. Og så slapper man af en 5 minutters tid efter behandlingen. Hører lidt stille musik og får lidt at drikke. Jeg kan starte med at fortælle, at når jeg begynder at give zoneterapi, så starter jeg altid op med nyrerne, som sidder her. Og det vil du sikkert også kunne mærke, ikke? Jo, tak. Vi renser ud igennem vores nyrer. Affald. Og de skal jo helst være fine nyrerne, så de kan udskille alt affaldet, så det ikke ophobes i kroppen. Så er der urinlederen. Og den er også lidt knudret. Ikke? Det kan du godt mærke, ikke? Ja, det kan jeg godt. Jeg sidder lige lidt der. Og så har vi blæren her. Det kan du også mærke, ikke? Jo. Det er sådan lidt, det sviger lidt. Ja. Ja. Kommer der nogen reaktion på kroppen? Jeg tænker, når nu du har nullet mine fødder her, er der så nogen reaktion på min krop, som jeg skal være forberedt på? Ja, der kan komme en del. For det første, når man giver zoneterapi, så åbner man jo op for eksempel for urinvejene og for tarmsystemet. Det vil sige, at du kan både med stort og småt, kan det blive meget mere, end det plejer at være, fordi man udrenser kroppen. Og det er ikke altid folk tænker over det, men når jeg stiller spørgsmålet, kom du så meget på toilettet efter første behandling? Ja, det. Så, når de så tænker sig om, så kan de godt huske, at det gjorde de egentlig. Og det er også en del af en udrensning at komme meget på toilettet. De kan få lidt knubber i ansigtet, kan få lidt betændelse i øjnene, og man bliver træt. Det er nok meget, det er det med at blive træt, man bliver dejligt afslappet træt. Det er ikke ubehageligt. Og så vil jeg også sige, at man skal drikke meget, når man har fået zoneterapi, fordi så hjælper man jo kroppen til at rense ud. Og så vil jeg selvfølgelig også gerne anbefale nogle forskellige ting med, at man ikke skal drikke så meget kaffe. Men altså, det er jo nok det, der er lidt svært for folk at være at drikke kaffe. Det er jo hyggeligt med kaffe, ikke? Men for hver kop kaffe, en kop vand. Hvor mange behandlinger skal der til, hvis man fejler et eller andet, man skal have det bedre? Jeg vil sige, der skal være sket noget efter en 5-6 gange. Der skal der komme en reaktion, ellers vil jeg sige, så er det nok ikke den form for behandling, man skal have. Men det gør der næsten også altid. Det er meget, meget sjældent, det ikke hjælper på folk, det kan jeg nok sige. Og det er klart, at hvis det er en kronisk sygdom, så går der jo længere tid, før man får gang i problemet. Eller hvis det er noget akut, så kan 3 gange være nok. Så vil jeg tage hormonsystemet. Det er jo en god ting at tage på piger, for de har tit problemer med det. Sådan lidt med vores cyklus, det kan vi godt påvirke. Her har vi ægstokkene herude på siden af foden, æggelederen og livmoderen.
og det vil man altid kunne mærke. Det vil altid være ømt. Jeg kan godt mærke det. Ja, og det er både på mænd og piger. Det er det samme. Og mænd har ikke en livmor. Nej, men så har de noget andet, ikke? Så det bliver det samme. Og så har vi i alle vores små tæer, har vi alle vores sanser. Og alle dine sanser, som sidder i ansigtet, synsansen, og lugtesansen, smagsansen og høresansen. Og så nerverne i ansigtet. Det er meget følsomt, og det er virkelig noget, man kan mærke, når man får tryk på de små tæer. Det er ørerne for eksempel, der sidder her. Så har vi også bihulerne. Pandehuler, bihuler, kæbehuler, som også sidder i ansigtet. Det er ikke sådan, så det gør ondt. Okay, godt nok. Og det er det samme her. Og der er også nogen, der er så dygtige, de kan mærke, hvis der er noget med tænderne. Så har vi den midterste tå, som vi kalder universaltåen. Hovedpine, migrænetåen. Og så er egentlig også øjnene, de to tæer her. Det er ikke ubehageligt? Nej, det er det. Det er godt. Er der forskel på, om det er højre eller venstre fod? Hvad betyder det? Vi har en kvindelig og en mandlig side. Nå. Kan du forklare det nærmere? Det er den kvindelige side, og det er den mandlige side. Det må jeg indrømme. Jeg ved egentlig ikke så meget om, hvorfor man kalder det den kvindelige og den mandlige side, men nogle af os er jo bedre til at bruge den mandlige side, og andre er bedre til at bruge den kvindelige side. I hvert fald som piger, ikke? Der er nogle af de meget bløde, meget pide, de bruger mest deres kvindelige side. De har ikke sådan handlekraften, som den er i den mandlige side. Og så er nogle, der stikker modsat og kun bruger den side, ikke? Eller mest bruger den side. Så det vil sådan set også kunne mærkes, når man giver zonetopi, at det vil gøre mest ondt i den ene side. Der er en anden ting, jeg også kan fortælle om hovedpine. At hvis folk kommer med en speciel hovedpine, de siger, at den sidder altid bag ørene, sådan lige omkring øjet, så kan det være en galdeblære hovedpine. Og så kan man faktisk fjerne hovedpine ved at gå ind og massere måske 5 minutter på galdeblærepunktet. Og lad os så se. Nu tror jeg snart, vi har sådan været det meste af det igennem. Og jeg har ikke taget din ryg. Det er egentlig også en meget god ting at tage det ind. Mærk, om der er nogle spændinger der. Det tror jeg, de fleste mennesker de får tit ondt i ryggen, ikke? Enten ved, at de dyrker sport eller... Altså, der kan være så mange årsager. Spændte muskler det hele taget. Det kan også give skævhed. Sidder forkert på deres arbejde. Du må have utrolig mange fingerkræfter. Jamen, det har også noget at gøre med, at man ved, hvor man skal trykke, hvor punkterne sidder. Men selvfølgelig har det noget at gøre med, det behøver egentlig ikke at være kræfter. Men det har jeg. Jeg har nok mange fingerkræfter. Men det har noget at gøre med at finde det rigtige sted. Så det er egentlig ikke så meget at gøre med at have kræfter. Det er at finde stedet, og så trykke på det, når man har fundet det. Hvordan føler du det nu? Er du lidt dvask, sådan lidt? Føler du dig lidt træt? Jeg føler mig afslappet. Ja, okay. Ja.